Hej, Stenbuk. Så blev det år 2019, og du er sikkert rigtig spændt på at få dit januarhoroskop. Sådan bliver det ikke i den her måned, fordi jeg har besluttet mig for, at du skal have et årshoroskop. Så jeg har trukket et kort for hver måned i 2019. Eller for hver måned i 2019, det er sikkert noget vrøvl. Og så har jeg trukket et godt råd til dig. Og så slutter vi af, som vi plejer, med en krystal, du kan styrke dig på i det her år. Jeg vil starte med at sige, at den her video, den er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil anbefale dig altid at se din Måne og Ascendant video, fordi nogle perioder vil de altså resonere bedre på dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal starte, fordi det bliver jo et spændende år for kære Stenbuk. Det første kort, du har fået, det er seks svær. Og seks svær handler om at bevæge sig fra mørket ud mod lyset. Det handler om at flytte. Så for nogen, der pakker du simpelthen dine ting og flytter til en anden bolig, til et andet sted, eller tager på en længere rejse. Men for størstedelen handler det simpelthen om at rykke sig fra den lidt mere negative ende af livet, det mørke, det svære, ud mod lyset, mod bedre tider. Det gode råd, du har fået fra januar måned, det healer kortet. Så ved, at universet altså i den grad giver dig positive energier og hjælper dig med at blive løftet til at shine i januar måned. I februar måned, der har du bærenes knægt. Bærenes knægt, som også bliver kaldt prinsen på den hvide hest. Så måske du har mødt prinsen på den hvide hest, eller prinsessen på den hvide hest. Vi har solen, eller lyset fra månen, der nærmest skinner ned, og det er faktisk, kan du se, det nærmest som om, at der er glimmer herude i horisonten, så der du er i søgelyset, og jeg har altså lyst til at sige, at det her kort, det altså i den grad omhandler dig, der mangler kærlighed i dit liv. Der er nogen, der overrækker der sit bære, hvad hedder det, der erklærer sin kærlighed, eller tilbyder sin kærlighed til dig. Der er lidt udfordringer, fordi vi har de store sten, men der er ikke det, som den her hest ikke kan klare at komme igennem. Og selvom der er lidt udfordringer til at starte med, så skal han nok komme ud på den anden side, fordi han vil altså gerne dig. Og nu er det jo en generel læsning, så selvom jeg siger ham, så kan det lige så godt være en kvinde, der taler om. Er du sat i et forhold, så kan det her altså være et tilbud om noget stabilt i dit liv. Det kan være, hvis du er uden arbejde, at du bliver tilbudt et arbejde. Hvis du står uden et sted at bo, at du bliver tilbudt en bolig, men noget stabilt i dit liv, der er på vej til at manifestere sig i februar måned. Det gode råd, det er, at du skal tage imod, receive, tage imod det, du bliver tilbudt, om det er kærlighed, eller om det er noget andet. Tag imod og åbne dit hjerte, fordi du har brug for det. Når du kommer til marts måned, så har du fået djævlen, så vær opmærksom på dine svagheder. Handler det om gamle relationer? Handler det om gamle mønstre, som du er ved at bryde? Eller er det noget andet, du har dine svagheder for? Når vi får djævlen, så handler det altså om en advarsel. Vi skal være opmærksom på, at der er noget, der kan brænde os op. Forstået på den måde, at vi er sat i lænker. Der er noget, der begrænser os. Har du kvittet smøgerne i januar måned, så vil du altså være særlig fristet i marts måned til at falde tilbage i den gamle smøre igen. Det kan også være, at du startede et større vægttab i januar måned, og det så er i marts måned, at djævlen virkelig sætter dig på en hård prøve. Men når vi har djævlen, så bliver vi altså afprøvet. Vi bliver sat af, om vi er tålmodige, om vi er pålidelige. Så vær opmærksom på, at du ikke giver op i marts måned, for det kan godt føles lidt hårdt. Heldigvis så er det gode råd abundance, så vid, at der er overflod til dig.
og universet ønsker altså, at du lykkes med, hvad end du har sat dig for i marts måned. April måned, der har du magikeren. Magikeren kommer og hjælper dig med at skabe magi over situationen. Når vi har magikeren, så har der været lidt ubalancer i det følelsesmæssigt, i det åndelige, i dine tanker og med al sandsynlighed også i forhold til økonomiske aspekter, og det kommer han altså og hjælper dig med at få bragt i orden. Vi har alle blomsterne her og her, og blomster, det er selvudvikling, så du udvikler dig i den grad hurtigt, når du kommer til april måned. Vi har også evighedstegnet for oven af hans hoved, og evighedstegnet handler om, at tingene har kørt i ring for dig, så nu begynder den cyklus altså også at blive afsluttet. Det gode råd, det er freedom. Så nu breder du altså fri af dine lænker, og du slipper ud af den her magtsituation, du har været i, og kan sprede dine vinger, og føler dig altså lettet og fri, når du kommer til april måned. Maj kommer til at stå på hårdt arbejde. Der er noget, du har sat dit mål for, du gerne vil opnå. Måske du er i krig med at spare sammen til en rejse. Måske du er i krig med at spare op til noget dyrt i dit liv, som kræver, at du er nødt til at arbejde noget mere. Det kan også være, at din chef bare ringer lidt ekstra til dig og beder dig om at tage nogle ekstra vagter, men der er hårdt arbejde på tapetet i maj måned. Det gode råd, det er past life, så du kommer altså til at møde ind i en, eller støde ind i en gammel relation. Måske det er en gammel bekendt fra din tid i folkeskolen, eller det kan være en, du har kendt i et tidligere liv, som du får en genforbindelse sammen med, og det føles som, altså I genkender hinanden. Og det hjælper dig altså i hele den her arbejdsproces. Når du kommer til juni måned, så har du sværdenes konge, og sværdenes konge, han lyner og tordner, så der er altså noget, der er frustrerende for dig. Det er sådan lidt op ad bakke, og du får ligesom, du kan godt være lidt spydig i din måde at formidle tingene på. Vi har len hernede, og en le, den kan man altså skære sig på. Man kan brænde sig på den, eller man kan ikke brænde sig på den, men man kan skære fingrene, man kan få en finger skåret af, så du skal passe på, at du ikke får kottet de forkerte bånd. Men der er altså et raseriudbrud, der venter. Der er en konfrontation. Noget, du har sittet inde med længe, som simpelthen svulmer over, når du kommer til juni måned. Nu vil du fandme ikke finde dig mere. Og nu og det er nærmest som om, det er ikke din mening, at ende i den her, at det skal komme så bombastisk, men når du så endelig får væltet vejret, så flyder det altså bare ud af dig, og det er altså, det er godt for dig at få tømt dit bære, men du er også nødt til at tænke på din fremtid, men det er altså også fordi, der skal ske noget action, der skal ske noget nu. Du er simpelthen nødt til at tage styringen i dit eget liv, og så du kan komme fremad, fordi det er ligesom om, du har siddet fast. Når du kommer til juli måned, så er det ligesom om, du er så umodig. Du kan ikke rigtig se, at du lykkes med noget som helst. Det føles bare surt og trist. Det er sådan lidt deprimerende at være dig. Du er ked af det, og du kan ikke rigtig se alle de muligheder, som livet det byder på. Og du er også lidt frustreret over den situation, der var i juni måned. Men ved, at tingene ændrer sig for dig. Det er en proces, du er nødt til at komme igennem. Og når du kommer over på den anden side, så kan jeg love dig for, at det bliver fantastisk. Det gode råd for juli måned, det er possibility, så ved, der er masser af muligheder for dig, selvom du ikke kan se det på nuværende tidspunkt. August måned, der har du The Lovers, og The Lovers handler om den her soulmate forbindelse, så der det tegner sig altså godt. Det er ligesom om, at det er bare meant to be. Universet hjælper jer med at møde hinanden, så måske at
at du står og har mødt dit livs udkårende her. Det kan også være, at du har mødt en sjælelig forbindelse, altså en veninde eller kammerat, hvor båndene virkelig, virkelig er dybe. Når det så er sagt, så hjælper vedkommende dig i hvert fald med at se tingene klart. Det her med polarity, som handler om at skille tingene ad, altså eller ikke at skille tingene ad, og få de negative tanker smeltet sammen med de positive, så det ligesom kan, så du kan bruge alt den her frustration konstruktivt, så du kan bruge din vrede til at styrke dig på, men simpelthen det her med at få en sammenkobling af de her energier, der foregår inde i dig, der er store følelser i stenbukkens liv her i 2019. September måned, der har vi kvinden, the empress, der sidder på den her stol og drømmer om livet, hvad hedder det, drømmer om hvad er det hun gerne vil opnå, hvad er det hun gerne vil nå til i sit liv. Vi har stjernerne i baggrunden, og stjerner symboliserer altså, at universet giver dig det du ønsker om, så gør dig klar over hvad du gerne vil opnå, og du vil opnå det. Der er nye begyndelser på tegnebrættet, og du begynder virkelig at spire, når du kommer til september måned. Det gode råd, det er flow. Følg med strømmen og vær i energierne, fordi det kommer i den grad til at styrke dig. Når du kommer til oktober måned, så har du mønternes konge. Mønternes konge, han er grounded, han er jordnær, han ser tingene for, hvad de er. Han er stærk og stabil, så du bliver mere og mere grounded, du får mere og mere jordforbindelse, og du bliver bedre til at se skille tingene klart og også at tænke logisk i august eller oktober måned. Det er utrolig vigtigt, du benytter dig af dine venskaber og taler om de ting, som frustrerer dig undervejs. Når du kommer til november måned, så har du fået det er bærenes konge, og bærenes konge, han er i harmoni med sine følelser. Han passer på sit kongerige, altså hele hans familie, så du står enormt stærk, når du kommer til november måned. Du er selvsikker, du er fuld af selvtillid, og du er mindset, og du er så følsom, og alligevel er du også god til ligesom at få skåret de kanter af, der skal skæres af undervejs. Husk at bede om hjælp undervejs, support. Husk at benytte dig af, at du kan ikke bære hele verden på din skulder. Du har også brug for omsorg og kærlighed. Så husk også at tage imod i november måned. Det sidste kort, du har fået i denne omgang, kære Stenbuk, det er december måned, der har du fået 7 stave. Og 7 stave handler normalt om og at være i en konflikt. Men i det her tilfælde, prøv lige at se det smil han har på læben. Han står stærkere end han nogensinde har gjort før. Han ser tingene klart. Han er klar til at tage kampen op, hvis der kommer noget imod ham. Så uanset hvordan vejrudsigten er for dig i december måned, så står du bedre end du nogensinde har stået før. Du er god til at formidle. Du er grounded og har dine ben plantet solidt på jorden, og du formår altså virkelig at komme i mål med dine projekter i år 2019. Det sidste gode råd, det er prosperity, og det handler altså om at se tingene i et andet syn. Det aller sidste kort, jeg har til dig, det er hvilken krystal, du kan styrke dig på i år 2019, og du har fået en leje meget sensitive følelser. Tider med mange følelser er mere og mere sensitivitet kræver ekstra nænsomhed og pleje af dig selv.
Så plej dig selv i år 2019 og vær god ved dig selv, men du skal nok opnå alt, hvad du ønsker og drømmer om. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Ønsker du en personlig læsning, så kontakt mig, så finder vi ud af det. Og ellers så ses vi til februar til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!